Så mine damer og herrer, nu skal I se stuntdrengen Vilfred lave vilde stunts på sin nye Segboard go-kart. Han kører for sindssygt. Er I klar? 1, 2, 3, kør! Han drifter, og han styler. Og han kører ind i sin far. Ah. Sindssyg knægt. Prøv lige at style også. Så siger vi tak for i dag. Husk at like og subscribe. Ha' en god jul.